Og den plante, vi skal lige se her, det er almindelig timian. Sådan en, som man har hjemme i haven måske. Og måske ikke er klar over den her ret spændende historie, men man har fundet opskrifter på balsamering, hvor der blandt andet indgår timian i. Og jeg har en biologibekendt, som ville afprøve det. Han havde læst noget om, at der var over 30 forskellige stoffer i timian, og den kunne være ret antiseptisk. Så han ville prøve det, og han lavede gule ærter og kogte selv helt fra bunden af. Og inden han kom timian i, så tog han en prøve i et lille glas og satte på sit køkkenbord. Og så kom han den mængde timian i, der skulle i, og kogte videre. Og da den var færdig, så tog han en prøve igen, en ny en, og satte på bordet. Og der går han så igennem en uge og laver snuseprøver på de der 2 der. Og den, der lugtede rødden først, det var jo selvfølgelig den, der ikke havde timian i. Så den virker. Og så kan man spørge, jamen når vi kommer timian i mad, sammenkogte retter eller hvad, er det så ikke, fordi det er for smagens skyld? Jo, det er det måske nu til dags. Men gule ærter, som er en meget gammel ret, den har måske fra oprindelsen, eller i begyndelsen haft timian i, for ikke at gå i forrådnelse. Dengang havde man jo ikke køleskab. Så det er måske derfor, vi skal have timian i gule ærter. Så det er da en interessant ting.